Hej og velkommen til den her video, hvor vi snakker om enhedsvektorer i et 3D-rum. Så hvad er en enhedsvektor? Jamen vi kan starte med at sige, at en enhedsvektor er en vektor, som har en længde lige med 1. Så det er så, hvad en enhedsvektor er. Og nogle af de ting, vi kommer til at kigge på, det er blandt andet, at en hvilken som helst vektor kan blive til en enhedsvektor, når vi dividerer denne vektor med sin egen længde. Så et eksempel kunne være, hvis vi har en vektor, som hedder A. Så A, det kunne være et eller andet sted heroppe. Lad os lige tage en fin rød farve. Så det er vores vektor A. Og vi ved, at når vi skal, og vi kan lige skrive A-vektoren sådan her, det er A1, A2, A3, det er vores tre komponenter, det er så x og y og z, komponenten af vores vektor. Når vi finder længden af en vektor, der er jo Pythagoras, som vi tager i brug, så længden af vektoren er lige med kvadratroden af A1 i anden potens plus A2 i anden potens plus A3 i anden potens. Så hvis vi forestiller os en ny vektor, vi kan lige tegne den op her. Det kan være en fin blå farve. Det kan være lige den her vektor her. Og den her vektor, den kalder vi for B. Og B-vektoren, det definerer vi som vores A-vektor divideret med selve længden af vores A-vektor. Så når vi dividerer en vektor med et eller andet tal, som den her længde er, så betyder det, at vi dividerer hver eneste komponent. Så vektoren B kan skrives som A1 divideret med længden af A, A2 divideret med længden af A, og A3 divideret med længden af A. Så sådan vil vores b-vektor se ud. Og så er spørgsmålet, jamen, hvad er længden af vores b-vektor? Jamen, længden af vores b-vektor, det er igen vores gode ven Pythagoras, det kan skrives som kvadratroden af B1 i anden potens plus B2 i anden potens plus B3 i anden potens. Og det her, det er så vores B1, det er vores B2, og det er vores B3. Jeg har glemt lige en lille streg der. Sådan. Så hvis vi nu skriver det ind, så B1 i anden potens, det er så den her smør her i anden potens, vi skriver lige A1 divideret med længden af A, og det skal være i anden potens, plus så det er A2 divideret med længden af A i anden potens, og plus A
3 divideret med længden af A i anden potens. Jamen, når vi har sådan en brøkdel opløftet i anden potens, så kan vi flytte den her potens ind i selve brøkdelen på den her måde her. Så vi kan skrive det som A1 i anden potens divideret med længden af A i anden potens plus A2 i anden potens divideret med længden af A i anden potens, og så plus A3 i anden potens divideret med længden af A i anden potens. Og så kan vi se, at alle de her tre led, de har 1 over længden af A i anden potens som en fælles faktor. Så det kan vi skrive sådan her. Hvor vi har 1 over længden af A i anden potens, og så ganget med A1 i anden potens plus A2 i anden potens plus A3 i anden potens. Så når vi tager kvadratroden af to tal gange sammen, så kan vi splitte den her kvadratrod op, sådan at det bliver kvadratroden af det her smør her, ganget med kvadratroden af det her smør herover. Så det kan vi skrive som kvadratroden af 1 over længden af A i anden potens, ganget med et gangetegn her, kvadratroden af A1 i anden potens plus A2 i anden potens plus A3 i anden potens. Hvad har vi her? Se, allerførst vi kan se, at den her kvadratrod og den her i anden potens, de er hinandens modsætning, så de slår hinanden ud. Så vi ender med bare 1 over længden af A her. Og det vi har lige her, jamen det er bare udtrykket for længden af vores A-vægter. Så det er længden af A. Så vi har 1 divideret med længden af A gange med længden af A. Og det må selvfølgelig give 1. Så hermed har vi lige bevist, at når vi tager en vektor og dividerer hver komposant af den her vektor med længden af vektoren, så ender vi med en ny vektor, som har en længde lige med 1. Når vi snakker om enhedsvektorer, så er det også noget, som hedder de elementære enhedsvektorer. Og vi kan lige kigge på, hvad det er. Hvis vi forestiller os en vektor, som starter her ved origo, og peger ud langs x-aksen, så den ligger på x-aksen, og den har en længde lige med 1. Den her vektor, den her enhedsvektor, som peger langs x-aksen, den kalder vi for i. I med en lille knesehat ovenpå. Så det er en enhedsvektor, her er en længde lige med 1, og den peger langs den positive x-akse. Så har vi også en anden vektor tilsvarende. Vi har en vektor, som peger op af y-aksen. Det ser sådan her ud. Og den enhedsvektor, som peger op af y-aksen, den kalder vi så for j. Også med en lille knesehat ovenpå. Den lille knesehat symboliserer, at det er en enhedsvektor. Så, og til allersidst, så har vi selvfølgelig også, lad os lige finde en fin farve, lad os lige tage sort. Og ud af den positive z-akse, har vi også en enhedsvektor, og den kalder vi så for k. Så det er de tre elementære enhedsvektorer, i, j og k, som henholdsvis peger ud af den positive x-akse, den positive y-akse og den positive z-akse. Så sagt på en anden måde, vores vektor i med en lille hat ovenpå,
det svarer til 1 skridt langs x-aksen, og j svarer til 1 skridt langs y-aksen, og k svarer til 1 skridt langs den positive z-akse. Det betyder, at vi kan skrive de her 3 vektorer på følgende måde. Så kigger på vores vektor i, så kan den skrives som 1, 0, 0, det vil sige 1 skridt langs x-aksen. J kan skrives som 0, 1, 0, det vil sige 1 skridt langs y-aksen. Og k kan skrives som 0, 0, 1, det vil sige 1 skridt langs z-aksen. Se, hvorfor skal vi overhovedet bruge de her elementære enhedsvektorer til noget? Allerførst kan vi se, at hvis vi tager en eller anden vilkårlig vektor, så kan vi udtrykke den her vilkårlige vektor som en sum af de her 3 vektorer. Vi kan lige tage et eksempel. Det kan være 4, 2, minus 1. Så det er en vektor, vi har. Den hedder v, og den er lige med det her. Og så skal vi lige huske, hvad de her 3 tal betyder. 4-tallet betyder 4 skridt langs den positive x-akse. Så det kan skrives som 4 ganget med i, og 2 skridt langs y-aksen, så det bliver plus 2 ganget med j, og så minus 1 skridt langs z-aksen, så minus k. Det er kommet til at bruge en del, når vi senere kigger på både skalarproduktet og vektorproduktet. Ja, det var så en ret hurtig gennemgang. Der er lagt en Maple-fil op for oven i den OneNote-fil, som vi så skal lave nogle øvelser i. Vi ses.